Vi skal tale om efter corona. Hvad kan vi lære af coronakrisen og den måde, vi har håndteret grænselukninger og begrænsninger på? Vi skal tale sikkerhed og forsvar, som jo spiller en stigende rolle. Og vi skal tale grænsehindringer, fordi det er en af de helt store prioriteringer. Og så selvfølgelig kultur og undervisning. Jeg håber, at vi lærer af de dårlige erfaringer med grænselukninger. Jeg tror ikke, vi skal gentage disse grænselukninger, for de har ingen effekt, efter min mening. Og hvis der skal lukkes grænser, så skal det ske i tæt samarbejde mellem landene. Det tror jeg er en helt vigtig prioritet.